Hej med jer, velkommen til den her video. I dag sidder vi igen på Jobnix. I den her video, så kommer vi til at lave gemmeleg for 50.000. Så den, der finder mig, får 50.000. Så lad os lige se, om vi kan finde et sted på mappen, hvor vi kan gemme os. Så vi har gemt os i toget. Lige bag spawn. Du ved, man spawner der, når man er død. Eller kommer ind på serveren. Okay, vi skriver en besked. Den der finder mig, får 60k. Okay, så skal vi bare crouch. Så personen, der finder mig, får 50.000. Vi kan lige sende beskeden igen. Og der er simpelthen også en ny afstemning på Discord. Okay. Okay. Jeg ved at nå de 500 subscribers. Så jeg vil være meget glad, hvis du gør subscribe. Og så må vi se, hvad der kommer i min 500 subscribers special. Og jeg håber også, at I vil like den her video eller sådan noget. Okay, jeg tror, det er på tide, at vi giver et hint. Nu giver vi et stort hint. Det er tæt ved spawn. Men i et... er tæt ved spawn, men i et hurtigt fartøj. Jeg håber. Der var han. Oj, tillykke. Du har vundet de penge. Okay, lad os lige kom, så kan du få dine penge. Det gik simpelthen hurtigt. At der var en, der fik fundet mig. Men hvis I synes, at det her det er noget, vi skal gøre mere af... der er folk, der vil dræbe mig. Det er sådan lidt træls. Så hurtigt. Nå, fint, så går vi da bare hen igen. Men ja, hvis I synes, at vi vil lave mere sådan noget her, så kan vi da nemt gøre det. Fordi det er sjovt for mig, og så kan jeg også give jer lidt penge, hvis I finder mig. 50.000... så må... hvordan ser han ske noget? Der! Tillykke! Så, det var en lille kort video for mig i dag. Men jeg håber, I vil kan lide de her videoer fra Jobnix, og jeg synes, det er rigtig sjovt at lave dem. Og hvis du ikke allerede har spillet på Jobnix før, så synes jeg, at du skal prøve serveren. IP'en står heroppe lige midt på skærmen. Og jeg håber, du vil joine. Og komme med og være en del af vores af fællesskabet. Ikke vores fællesskab, men ja, serverens fællesskab. Fordi det er super fedt at spille herinde hele tiden. Og alle er søde og rare ved en. Nå. Men jeg håber, du har nyt videoen. Og like, abonner på den her kanalen. Og husk, vi har snart de 500 subscribers. Så abonner. Og have en fortsat god dag. Hej hej.